Hvad så alle sammen? Velkommen tilbage til det her kanin-gyserspil noget. Det er ikke råd til slender, så de tog det billigere end kanin simpelthen, som hovedrollen. I hvert fald tilbage til det her mærkelige spil. Okay. Selvfølgelig vil vi gå efter hende her. Altså, ja, det er helt normalt det her. Er vi på et hospital? Er det hele plottet? Er vi på et hospital? Jeg ville egentlig gerne have stoppet med at spille her i dag, men det kunne jeg ikke på grund af... Holy shit, jeg siger det bagefter. Okay. Ja. Slet ikke underligt. Godt, jeg sidder fast. Jeg er linket. Okay. Jeg er ved at dø, apparently. Jeg håber ikke, at det bare sådan, så går der 5 minutter, så spiller jeg over. Jeg håber på, at der er sådan, i hvert fald 20 minutter tilbage at spille. Det tror jeg muligvis der er, fordi i hvert fald når jeg fjoller så meget rundt, hvis jeg ellers skal få det sagt, så burde det tage lidt længere tid at spille. Okay, det er helt normalt det der. Lad os bare gå den her vej så. Okay, ja. Men det jeg vil sige før, det var, at jeg opdagede, at nogle optagelser var væk, simpelthen fordi jeg glemte at klikke på kameraet, eller så er det slukket, og så klikker jeg på kameraet, og så optager det ikke noget, så jeg er nødt til at optage noget om igen, hvilket er pretty irriterende på en måde, men selvfølgelig så ved jeg, at jeg skal gå hen, men så sådan lidt, hvad skal man snakke om, og så videre, det gør mig lidt svært. Lige et tip til alle dem, der skal lave let's plays. Okay. Fuck dig, kanin. Alle dem skal lave let's plays. Lad være med at tænke over, hvad du skal til at sige, fordi så ødelægger du selve flowet i let's playen, og så begynder du at brøvle alt for meget, hvilket jeg gør lige nu. Bare lad være med at tænke over, hvad du skal til at sige, fordi så fucker du fuldstændig op. Det er jeg i hvert fald opdaget. Today I was going to have my speech as a candidate for being a school. Et eller andet. Jeg kan ikke lige udtale, hvad fuck det. Jeg kunne virkelig ikke læse det der. Ja. Jeg skal bare lade mig prøve. Er vi biograf nu? Awesome. En skolebiograf. Ja, det er ikke ret mange skoler, det er biografer. Hvad mindre det er normale ting. Ja, okay. Jeg skal nok lade mig stille spørgsmål til det spil her. Det er nok det bedste. Hvorfor er der kun én elev? Det er sådan lidt underligt. Ja, okay. Igen, jeg sagde, at jeg skal lade mig stille spørgsmål til spillet, så jeg lader mig stille spørgsmål til spillet. Men har det en dybere mening med historien? Jeg ved det ikke. Okay. Så vi skal nok snakke med hende der, eller sådan noget pis. Hun er ikke totalt fucked, tror jeg ikke. Så skal vi bare klikke på hende, eller hvad? Nå, vi skal bare sidde ned. Okay. Og de sorte elever tilbage. Ikke racistisk ment dog, men du ved, ja, hvad skal jeg sige, altså? Skyggevæsnerne. Ja. Er det tæt, det der? Den fucking aso. Ingen piger op i loftet, altid noget. Jeg ved godt, det lyder underligt, men jeg ved ikke, hvad man kan forvente af det spil her efterhånden, altså. Au. Styr den mikrofon der, ikke? Er det meningen, jeg skal gøre noget? Nå, er det også det der? Hvorfor fuck vil jeg også holde en tale for fucking elever, der hader os alle sammen? Er vi fucking dumme, eller hvad? Og hun render efter os, eller hvad? Fedt liv, jeg har egentlig. Det er meget, meget interessant. Lad mig gætte. Loser. Så tæt han fucker det hele op igen for os. Awesome. Igen, hvis vi gerne vil læse dem der, så... Ja, pause. Okay. Awesome, I guess. Hvor er vi henne nu? Vi er udenfor, eller hvad? Jeg kan i hvert fald høre de der græshopper, eller hoppende græshopper. Checkpoint, awesome. Finally, der går han. Hvor er vi så henne? Awesome, vi er hjemme hos os selv, eller hvad? Er det vores mor? Vores grimme far, eller hvad? Eller det også? Jeg er lidt i tvivl. Jeg tror ikke... Igen, lad mig stille spørgsmål til noget. Det er nok bedst.
er en fed lampe der. Skal vi sove? Nej, det gider jeg faktisk ikke. Hvorfor er 2 senge sådan? En seng der, en seng der. Det vil jeg sige, det er lidt underligt. Oh, ja. Yeah. Now I can unlock it. Hvad? Unlock hvad? Okay. Skal vi bare slukke alle lysen? Jeg tror, vi skal slukke alle lysen, ved ikke. Det er sikkert, der er sikkert en her. Skal en spooky jumpscare? Kom så. Okay. Hvorfor vil du gøre det her? Altså, okay. Ja, det er godt at have sådan nogle forskellige features i spillet. Okay, så vi skal slukke alle lamperne, og så sker der noget med fjernsynet. Eller hvad? Skal vi have ude for vinduet, fordi vi er så kede af det, eller hvad? Åh. Hvad er der her? I was too late and I realized that I don't have to be a mom. Okay. Oh, Peter. I'm so desperate for being your mom. We always lived like you were someone else's kid. Okay. Jeg er lidt i tvivl om, hvad det skal betyde. Okay, velkommen tilbage. Så jeg var en stor idiot, fordi jeg brugte en masse, så jeg kunne ikke finde ud af, at jeg skulle gøre sådan noget. Så ja, det man skulle gøre, det var, at man skulle simpelthen bare unlock det andet sted der. Så det med lys og fjernsynet, det er bare for fucking trick der. Så fucking awesome spil. Okay, så det må være den anden side, vi skal gøre det ved. Eller hvad? Endelig! Så er det fucking den anden side. En gun. Nu skal det være suicide der. Awesome. Jeg elsker den historie her. Eller skal vi skyde kaninen? Jeg tror det er en god idé. Ja. Okay. Eller skyde på mål. Aim to the buttons. Aim to those buttons. Fuck you. You missed. Try again. Okay. Tak, far. Siden du er godt meget ung for en far at være. I won't do this, skat. Guns scare me. Nå, pige. Jeg troede, vi skulle klikke pige. Jeg tror bare pige for Peter. Okay. Please, dad. I just can't do this. Det er en god historie. Det er en meget dramatisk historie om min far og en søn, det her, kan jeg mærke. Og nu bliver jeg inviteret til et eller andet spil. Counter-Strike. Det er altid Counter-Strike. Okay. Do this. You gotta do this. Fuck, faren er bare sådan. You gotta do this for the family. Kom der. Jamen, du skal jo ramme bolden. Kan jeg ikke fucking få lov til sigt? Det er fucking disgusting. Fuck dig. Vores familie elsker at svare. Vores mor kan ikke se, hvad deres... Okay, what the fuck? Okay. Det er simpelthen blevet til et fucking epic shooter nu. Men altså, vores mor tror ikke, vi er hendes barn. Og vores far kan bare ikke lide os, fordi vi ikke kan ramme en fucking bottle. I'm not a loser. I'm not a loser. Okay, nu elsker vores far igen. Vores far elsker os igen. Hvad elsker at se filmer, ja. Okay. Jeg var lige bange for, hvor en sigt af, jeg ikke filmede. Okay. Be dad. Men er det forkortelse for best dad eller by dad? Give me the gun. Nej, jeg vil have den. If I had a gun in our hand, this would be only the person to shoot. Damn it, they're coming. We gotta find a place to hide. What? Hvad? Nå, vores forældre eller hvad? Nå, jeg tror vi endelig kunne gøre noget.
fucking gemme os under. Kan vi gemme os under sengen? Er det en ting? Er det... Var det derfor? Vi bare skal lukke alle tingene? Nå, okay, det var det, de mente. Okay. Jeg kunne heller ikke forstå det. Okay, igen, det var bare mig, der er en idiot. Tak. Tak alle sammen ud, fordi I var enige med mig. Okay, hvid skærm igen. Okay. Ja. That was finally gone. Okay. Okay. Ja. Kaninen døde endelig. God historie. Okay. Så er jeg tilbage i den... Ja, okay, jeg går ud fra, at jeg bare skal gå den vej, så... Fucking spil. Lad mig aldrig gøre noget, jeg selv gerne vil gøre. Jeg må sige, det er et meget, meget smukt spil. Eller... Det er i hvert fald meget interessant. Kan jeg smack that af? Okay, det kan jeg nok ikke få lov til. I'm watching you. Så vi skal slå den ihjel, eller hvad? Det fucking er fedt. Så vi kan ikke gå den der vej tydeligvis. Vi kan åbenbart ikke crouch i det spil her. Og der er ingen af de der ting der sådan peger over, skal gå hen. Okay. Vindue. Vand. Et eller andet. Der var en eller anden dør her, vi skal åbne. Der. Okay. Okay, hvad var det? Spooky shit. This is not my classroom. Jamen, hvorfor gik du så hen? Undskyld mig, men jeg ved det ikke. Jeg spiller bare spillet, okay? Det er ligesom... Karakteren, der skal fortælle mig, hvad jeg skal gå hen så. Nej, det har du sagt en gang. Her er et billede af månen. Det er... Okay. Men hvad skal jeg bruge det til? Jamen, tak for informationen igen. Okay, så skal jeg bare gå ud igen. Jeg kunne få det, de prøver at fortælle mig. Ja. Eller ikke. Eller, jo. Ja, okay. Så går vi bare herind. Er det så de klasse? Okay. Next door. Oh yeah. Oh yeah. Jeg kan ikke synge, så det er godt. Jeg håber, vi finder vores klasse snart. Eller så... Det er den her episode. Hopefully. Det er heller ikke vores klasse, for der sikkert nogen lever hen. Så næste dør. Det var vores klasse, fordi der er sådan en mærkelig skygge der. Eller ikke. Jeg må sige, det er en meget kedelig skole. De minder alle sammen om hinanden, de her fucking... Selvfølgelig, den største dør, det er sikkert... Okay, det skal vi ikke få lov til. Så må det være den her. Ja, fordi der er mørker. Det må vores klasserum, det her. Wow. Fedt. Fucking 4-agtigt noget nu. Hvor er den lille pige? Kan vi gå ud nu? Kan vi gå ud nu? Hold ud! Jeg kan godt lide at slet ikke stille spørgsmål til, der er vand over det hele. Det synes jeg er egentlig underligt. Nå, ja.
Jeg vil besynge i Let's Plays. Det er farligt. Det er hårdt. Det er rigtig hårdt. Jeg har ikke lige mærke til, at loftet bevæger sig. Okay, det er lidt trippy. Nå, det er ikke... Og det bliver også dybere. Kan vi gøre noget som helst, eller skal vi bare drukke den her? Det er et fantastisk spil. Hvad? Okay. Så tight, we are going, P. Aldrig kamera der. Sådan der. Where are we going to do, Dad? Jeg tror vi skal fiske. Altså det er bare lige min... Ja. Den klassiske far og søn challenge. Eller challenge. Jeg ved ikke, jeg skulle til at sige der. Men den klassiske far og søn ud af fisk moment. Ja. So beautiful. So beautiful. Har vi ikke også briller på, siden vi ser så fucking dårligt? Okay. Ja. Jeg går ud for, at vi bare skal vente, så. Yes. Here you go. Yes, here good. Hvad fanden var det for noget engelsk? It's time for you to learn how to grab the fishing hook. Eller rope. Jeg synes, det er hook, så ja. My English very good, yeah. Could hold it tight. You know, get ready. Strain the road as fast as you can. Woo! Det er sådan en. Fuck. Det er god til det her. Holy shit. Try again, P. Okay. Det var fucking del den her gang. Fuck dig. Nej, fuck sake. Jeg er fucking dårlig til det her pis. Jeg havde sådan en rytme noget. Det er pis dårligt til. Det er faktisk rimelig sat, det her. Her. Jamen, så får vi lidt ekstra dialog, I guess. Det er fantastisk, vi kan ikke svømme, som faren så drukner os, eller hvad? Men der fuck dig, fucking douchebag. Hvem skal vi holde med her, altså? You're not a kid anymore. Oh shit. Jeg er fucking 18, jeg kan godt svømme. Get det rigt pige. Fantastisk. Nu drukner vi. Det er hardcore det her. Jeg ved, man kan fail det spil her. Okay. Og vandet synker igen. Fantastisk. Klasselokalet begynder at være mere nu. Okay. Det her havde du ikke advaret imod. Hvorfor er alle kaniner nu? Hej. Og de har der sådan fucking guns. Hi, teacher. I see you have a gun there. Okay. Okay, lad os bare gå ud herfra, egentlig. Det er min første tankegang her. Don't mind me, jeg var lige ved at gå ud her. Virk. Okay.
Ja. Kan jeg nå ind i guns der? Lad mig gætte, vi skal læse fucking loser igen. Kan jeg få lov til at vise det ud? Jeg gemmer mig bare her så. Okay. Her vil du spille. Jeg er fuldstændig confused. Ja, okay. Får jeg sådan en gun op til en kanin nu? Nå, okay. Det er helt normalt igen. Bortset fra skyggevæsenerne og vores lærer ikke skyggevæsen. Se, det er underligt. Fucking dansk, eller... Det er sikkert historie. Ja. Historie er faktisk et godt fag, by the way. Synes jeg. Men bare ikke en fucking diktat. Jeg hader diktater. Det er det værste i verden. Mr. Muffin Man. What the fuck? Nå, Muffin. Jeg synes, der er Muffin Man. Fucking Muffin Man. What the fuck? Så det var et fucking fantastisk navn. Mr. Muffin Man. Hello everyone. Vil du teleporte mig lidt derop? I'm Amy. Okay. Så det virker til, at vi går sådan mere tilbage i tiden. Ja, det gør vi, fordi før var hun, så hun jo der, hvor vi gjorde, så der er hun, ja. Eller hvad? Interesting. God, no. Fantastisk. Hey, I'm Amy. Det er bare sådan, nope. Det er jo slet ikke, fordi hun lige sagde det, men ja. Eller, okay. Ja. My spoken broken today. Okay, kan vi få lov til at gå videre? Jeg kan ikke lide den diktat her. What kind of music do you listen to? Ja, vi hørte det der chill musik der. I don't listen to music, actually. Nu skal jeg også begynde at stamme alt muligt shit, altså. I understand. Listen to Curiosity, right? Fuck, det er nailet jeg fuldstændig. Are you good at this lesson? Jeg kan simpelthen ikke snakke engelsk nu, holy shit. Lection, sådan der. No, not really. Det er svært at holde en intens gameplay her, og det er så slowly, okay? Okay, action. Nej. Kan jeg få en gun nu? Just upstairs. Okay. Det bliver det hardcore. Spil, lad mig. Det eneste, jeg synes, det er irriterende med det spil, er, at man kan ikke selv få lov til sådan at kigge rundt og sådan nogle ting der. Men jeg kan huske for det, fordi det er nemmere at lave. Eller fordi det er til at lægge mærke til den bygning der. Eller et plot ved den bygning. Jeg føler like I'm stupid. Det føler jeg også. Undskyld. Jamen det er... Nej. Jeg wish jeg kunne... Synes du det? Jamen så gør det dog. Det er ikke fordi... goddammit. Nå, okay. Det er derfor. Fucking tæt. Så tager den gun der, og så skyder ham. Var det ikke også planen egentlig? Jeg går ud fra, at det var historien handler om. Vi skal skyde tæt. Okay, kan jeg så få lov til at... Okay. Hey, Lyse.
Okay, vores snak er tilbage igen. From now on, Mike will sit with you. When Amy comes, you're gonna shut your mouth. Sit, Mike. Never stand. Vent lige. Vi er Peter Parker. Vi er faktisk Spider-Man. Okay. Leave me alone, you bastard. This is my desk. Jamen, der sad ikke... What? Oh my god. Okay, vi er fucking loser. Vi kan ikke engang fucking tæt. Okay. Så det er meget enkelt. Vi kan kun få lov til at kunne leve. Fucking hardcore musik. Okay. Og nu er der fest igen. Og nu græder vi. Nu er vi snart hen til det, vi var til at starte med, eller hvad? Det må vi være, for nu er musikken tilbage igen. Og vi begynder at græde. Film med kameraet stadig ikke mig. Awesome. Okay, det er en meget close look, det der. Okay, nu får jeg hele historien at vide. Interesting. Nå ja, det der forstod jeg aldrig. Det er bare sådan lidt random. Okay, vi er tilbage til starten. Og vi har en gun. I see. Og vi har drugs. Så det er derfor vi er som jeg. Det giver mening. Det er derfor vi ser den skide kanin. Det er fordi vi er fucking på stoffer. Fordi vi er ked af det der er sket. Det er derfor spillet hedder Morphine. Og så jeg ikke ved hvad det er simpelthen et stof du tager når du har meget smerte. When I was a kid, my father punished me by looking at the basement. By looking in the basement, okay. My mother burned all my comic books. Nej, fucking Spider-Man er død. Okay, hvis I gerne vil læse det der igen, så ja. Så med en pause, fordi jeg skal blive bedre til det med at læse op, det må jeg ærligt sige, men det er mest fordi, ja, jeg gider ikke at fucking... Hvad en fucking loser som ham og bare fucking ikke kunne læse engelsk. Så godt igen, så ja. Jeg håber, I kan bære over med mig. Though. Jeg er også spist, jeg er så fucking træt lige nu. Det var egentlig meningen, at jeg gerne stoppet, men igen, fordi mine andre optagelser de blev ødelagt, så jeg blev nødt til at klare lige spillet igen. For at optage noget andet, som jeg åbenbart ikke fik tændt, fordi min kamera ikke tændt, fordi jeg kom til at klikke sådan lidt åndssvagt på kameraet. Så det må jeg huske at lade mig gøre. Så næste gang, der vil jeg nok bruge mikrofonslyd også. Så hvis det går galt, så har jeg stadig mikrofonlyden. Dog har jeg så ikke mit webcam eller kameraet til tændt. Så kan vi åbne nogle døre nu. Så hvis vi gør det som sidste gang, tis, eller hvad? Nej, for vi ikke stoffer nu, så det giver mening, vi skal bare ud igen. Og nu skal vi helt sikkert ud og dræbe tæt. Vil jeg gå ud fra. Eller vi vil gøre det i hvert fald. Okay, nu sker der samme fejl som skete sidste gang. Jeg var nødt til at restart spillet, fordi mit opsamling det ødelægger simpelthen. Jeg ved ikke hvorfor det gør det, men det må... Eller hvad? Nå okay. Okay. Åbenbart ikke. Det er fucking hardcore det her. Yeah. Fucking også musik i baggrunden, yeah. Fucking rock, okay.
Og vi er fucking bare hardcore nu. All my revenge. Altså hævn, det er ikke altid det bedste i verden. Det var at løse dine problemer. I'm not a coward. I should who I am. Jamen så vis dig. Vis dig, hvem du er. En fucking morder. Åh. Jamen, vi er fucking Bloody Murder, okay. Og vi fik achieved Angel. Ja, okay. Jeg kan ikke se en skid. Den der party er lidt for intens, det her. Det er lidt for intens. Det er helt sikkert Crowride musik, det her. Now or never mind. Hey P. Og... Do you want to lose so? What is in your head? Hand. Range. Oh. Lad mig gætte, vi får... Skal vi gøre det her? Jamen, det er dumt at gøre det i... Jeg går ud fra, at vi skal gøre det så. Og lad mig gætte, nu hader hun os, fordi vi dræbte ham. Nej, det skal vi ikke. Vi skal ikke dræbe hende. Kan jeg ikke... What the fuck? Hvad er der galt med os? Okay, jeg venter lige lidt tid og ser, om vi... Vi skal jo meget dræbe hende. Hvorfor var I så dumme? Seriøst. Jeg går ud fra, at det er fordi vi er på det der morfin. Ja, det giver mening. Og nu er vi en fucking Bloody Murder. Awesome. Jeg må sige, jeg er stadig i tvivl om, hvorfor jeg putter det der på en ønskeliste. Det er jeg meget i tvivl om. Altså ikke fordi det er dårligt spil, men fordi det er meget, meget random. Men det er sikkert derfor, jeg putter det på en ønskeliste i forvejen. Så ja, der har vi svaret. Fordi det er så random spil. Nu skyder vi sikkert en vores venner eller sådan noget pis. Sådan er det altid. Altså jeg har spottet dit plotspil. Jeg har spottet det. I'm not a loser. I prepared to do this and all. Oh. Now is the end of this road. I'm gonna kill you. Let me get... You can't do this. I will. Åh, vi er fucking bare mad nu. Der er ingen vej tilbage. Vi dræber os selv, of course. Ja, yeah. Jeg har spottet det plot der. Vi begår simpelthen suicide efter det vi har gjort. Ja. Så jeg går ud fra, at det var simpelthen slutningen på det spil her. Det vil i hvert fald give mening. Men lad os lige se, hvad der sker. Ja, nu kommer baggrundsmusikken igen til starten. Og ja, det er sådan der kanin der, det er sådan en ulykkens kanin. Eller jeg tror, det er det, skal forestille. Meget interessant spil. Ja, det er end of the line. Det er det sidste mission i GTA San Andreas. Fucking easter egg.
Skyder vi rent faktisk nogen der? Og det ligner, vi gør det. Ja, pulling gun to empty area. Så det er lidt underligt, jeg egentlig bare troede, at han er ved at skyde sig selv, og så få en ud over. Det kan også være, det han gør. Men det er sikkert, det er jo selvfølgelig, fordi han er på morfin lige nu. Eller vi er på morfin, karakteren. Ja, nu hopper vi. Jeg skulle også sige, hvis det var en rigtig historie det her, så ville personen, der lavede spillet, ikke kunne skrive det, for den er død. If I only listen to this story, we could call this as a simple criminal crime and name him as a low criminal, but this is not longer bigger. It's not bigger than that. FPS has to look into this. The kid has okay. We found a crime weapon. Så vi er døde nu. Eller det vidste vi sådan set godt, men ja. Igen et interessant spil. Meget følelsesmæssigt spil. Og det er selvfølgelig, ja, Peter Copper. Det må jeg sige, jeg ikke forventede, at det spil her var så sådan følelsesmæssigt. Jeg har bare troet, det var et random gyserspil, men... Så det var meget fint. Jeg skulle sige, et sjovt lille horror game, et interessant lille horror game. Baseret på en rigtig historie, eller ikke en rigtig historie, men noget, der er tæt på at ske. I hvert fald en historie om stærke følelser. Så ja, jeg håber, I kunne lide den her lille serie her. Jeg håber ikke, jeg vrøvler alt for meget, og jeg håber ikke på, at der kommer for mange døde scener, hvor jeg ikke siger noget. Selvom det er lidt svært her til sidst, fordi det var meget, meget intens emotion cutscene her, så jeg helst ikke ødelægge det af. Så jeg håber, I kan bære over med mig der. Men i hvert fald, næste gang kan jeg godt være, at jeg kommer til at spille en Resident Evil 7. Noget er lidt nemmere at snakke om, fordi det her var lidt svært til sidst med at sådan, blive ved med at holde flowet i videoen, fordi det var meget, meget sådan intens til sidst med følelsesmæssigt og så videre, så ja, jeg håber I forstår. Nu gentager jeg bare mig selv, men i hvert fald, hvis I kunne lide den video, så må I godt tabe like, subscribe til mere, og så have en fantastisk dag. Hej hej. Okay, jeg sådan sammen. Jeg ved ikke lige, hvad der skete i sidste episode. Det virker som en kamera bare lige pludselig var stoppet. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Jeg ved ikke, hvad der skete for et fucking sekund siden. Eller hvad fuck der sker nu. Og jeg vil komme tilbage til det her. Jeg håber, jeg har. Hvad hedder det? Jeg har gjort det helt galt. Og så var jeg nu, der er nu og har det.